Hej. Er det salgsudstillingen, vi ser her? Hvad siger du? Er det salgsudstillingen? Nej, det er jo bare, altså, det er bare for at give mit indtryk, ikke? Altså. Lad os se. Det er hurtigt. De spurgte, om der er noget, jeg ville vide. Så, hvis I med det samme kan sige, at jeg ikke indgår, ikke? I nogle overvejelser, ikke? Så vil jeg gerne have det så hurtigt som muligt, så jeg ikke skal tænke på det. Så siger jeg til den. Det er det, jeg sagde til den. Det er der. Jeg synes, det er det, det er fint. Så sagde de, jamen det er lidt så to, for der er jo de sidste. Der tog vi alle dem, der har været ude og besøge. Der ville de tage tre, ikke? Tre ud. Nej, men jeg synes, det er anstrengende sådan noget. Det er fordi, jeg ved, at jeg får et afslag nogle dage. Jeg ved det. Der er altid nogen, der snupper de udstrykninger foran mig, fordi at mine billeder er ikke små nok. Fordi jeg er jo altid ved det grimme i billederne. Prøv at se, jeg har lavet det her. Jeg har faktisk siddet og lavet det her. Man kunne lave noget med elementerne. Altså man kunne lave lysstofrør, der løb hele vejen ned igennem rummet, ikke? Man kunne lave noget med elementerne, man kunne altså med ild og vand, ikke? Og så tænkte jeg jo straks i ledninger og græsser, der gik ned, ikke? I moduler ned igennem rummet, sådan her, ikke? Det viste jeg dem så, ikke? At jeg allerede havde tænkt over, det er ikke noget forkert i, synes du det? Nej. Ikke? Men det kunne være flot og fuldstændig enkelt, ikke? Og de sagde, at der var sådan en helt scenagtig stemning i det rum der, ikke? Og det skulle også være lidt roligt, og det skulle kunne ses på 16 meter, og her der er der nogle former, der sådan ligesom falder ned, ikke? Så gik jeg videre her. Alt det her, det er maleri, ikke? Og så kunne man lave det som nogle elementer med vand, blæst, sol, varme og jord, ikke? Det er noget, jeg også at sige til dem, ikke? Så sagde han, I kan jo godt lide sådan nogle sinuskurve. Så havde jeg lavet de her, ikke? Så det nåede han lige at se, ikke? Det kunne rigtig hvorfor kan de godt lide sådan nogle sinuskurve? Det ved jeg ikke. Spørg mig, ikke? Du siger, de kan godt? Ja, det kunne de godt der. Ja. Hvorhen? I hvad hedder det? Energi E2. Nå, ja. Og nu er energi, det er meget sjovt, det der med lysstofrør. Jeg synes, det er en skidegod idé, ikke? At lave fuldstændig enkelt lysstofrør hele vejen ned igennem, ikke? Det kunne rigtig, rigtig flot, ikke? Sådan nogen, der sådan slyngede sig lidt som en græsser, ikke? Ja. Og så med lys, der gik op igennem hele vejen. Det var da rigtig flot. Så kunne folk, når de kører forbi, tænke, ja, de har råd til at froste med elektriciteten, ikke? Ja, fordi så grinede jeg, så sagde jeg til dem, men det kan I jo ikke, I skulle være et forbillede, så I skal jo spare på energien, så sagde jeg, ja. Vi får den jo billigt og sådan noget. Så det var der også, vi grinede også lidt. Men jeg synes, det er træls at sidde der med 7 mennesker, uden at vide, hvad de tænker, og give så meget af sig selv. Det synes jeg. Jeg er træt.